tager sig godt imod mig. Og fantastisk start, vi har fået på sæsonen. Og det synes jeg bare, at det er de tre fridage, og så efter de tre fridage, få hænderne ned, og så have en god træning. Jeg tror, at træner er noget. Og så, så ser jeg frem til næste gang. Yes! Oh. Yeah.